Hej og hjertelig velkommen til Dus med Vand, Strand og Skov. Jeg står i Langesøskoven ved Langesø, vest for Odense, hvor vi holder årets Dus med Vand, Strand og Skov sommerlejr i uge 28. Det er mandag til fredag, det er med overnatning alle dage, og så er det for børn på 8-12 år og unge på 13-16. Vi sætter lejr op lige hernede ved vandet på lejrpladsen. Vi har toiletter i bygningerne heroppe, og så har vi et fantastisk overdækket opholds- og spiseareal. Så det bliver her i området, vi kommer til at lave vores aktiviteter. Nede ved søen kommer der til at stå vildmarksbade og saunaen, og alle vores telte og bålpladsen. Og vi tager til kysten et par dage. Vi planlægger at skulle ud og sejle i små joller. Mikkenjoller med smakkesejl. Og vi planlægger en badetur til Æbelø på fine Nordfyn. Vi glæder os rigtig meget til at byde jer velkommen på årets sommerlejr i uge 28. Hej.